Står du også og ærger dig over vand i haven efter regn? Eller din hæk, som ikke vil gro? Nu findes der en ny løsning, der sparer dig for tusindvis af kroner. Som de første i Danmark introducerer Grøn Drift og Pleje en banebrydende teknologi. Trykluftgrupning. Et intelligent system, der øger jordens evne til at optage vand med op til 150%. Uden at ødelægge din græsplæne, skyder vi præcist hul ned i jorden med trykluft og fylder med specialgranulat. Resultatet? En effektiv langtidsholdbar dræning, der giver nyt liv til både plænen og hækken, helt uden at skulle anlægge haven på ny. Det kan spare dig for mellem 20 og 50.000 kroner, sammenlignet med traditionelt nyanlæg. Og vi er så sikre på resultatet, at vi tilbyder no cure, no pay. Løser vi ikke problemet med vand i din have, betaler du ikke. Kontakt Grøn Drift og Pleje i dag, og hør hvordan vi kan hjælpe med at give nyt liv til din græsplæne eller hæk.